Må jeg skænke deres kaffe, herr Greve? Tak. Åh ja. Ja, vi kan jo godt være enige om, at jeg er slem til at gå i søvne. Det havde vi også engang lært en vildselev, der var. Han gik nu altid ind til pigerne. Aldrig til kalene. Det er nok fordi, at jeg er kajthåndet. De har givet mig en søvnløs nat. Jeg håber da ikke, det bliver den sidste. Nu skal de komme for godt i gang. Jeg synes, det er et meget skønt køkken, det her. Jeg har lige fået nyt komfur. Tænk, det synes jeg er synd. For hvem? For os. Der er ikke noget så skønt som mad lavet og åben ild. Hvad er det her for noget? Frik Delfors. Hvad var det? Er der noget i vejen? Må jeg sige det meget mildt? Den er kedelig. Det er min mors opskrift. Det kommer ondt. Så har mor ikke forstand på krydderier. Men oksestegen i går, den var jo bare... Men den der, må jeg sige det meget, meget mildt. Uspiselig. Du skal ikke komme her og kritisere min mad. Undskyld. De skal ikke komme her og kritisere min mad. Lad os bare beholde det der. Du, det er jo meget hyggeligt. Kritiserer. Jeg kritiserer jo netop ikke. Jeg siger jo netop, at oksestegen i går, den var jo bare... Men den der, må jeg sige det meget, meget, meget mildt. Så hellere voldgraven. Ja, den er lidt kønsløs. Ja, ikke? Jo. Altså forhandlingsvenlig. Ja. Godt. Vi skal bruge løg. Vi skal bruge krydderier. Og vi skal bruge konjak.